Selvom forfatteren og tidspunktet for skrivningen ikke er klare, er 36 strategier for sejr blevet overleveret i Kina. Disse strategier er sammensat af 6 kategorier, hver med 6 punkter, og deres visdom betragtes som praktisk indsigt selv i nutidens erhvervsmiljø og konkurrenceprægede samfund. 1. Bedrag himlen for at krydse havet. Slå deres årvågenhed med almindelige handlinger. Øjeblikket til at ramme deres svaghed kommer uventet. 2. Belejr vej for at redde Chao. I stedet for at angribe fjendens højborg, angrib deres allierede. Angrib deres svagleder i stedet for et frontalt angreb. Hvis periferien rystes, vil centrum også kollapse. 3. Med en lånt kniv. Eliminer fjenden ved at bruge en andens klinge. Håndle ikke direkte, brug andre. En fjende kan elimineres af en anden fjende. 4. Vent på den udmattede fjende i ro og magt. Overfald en træt fjende. Bevar din styrke og sigt efter den udmattede fjende. Den, der har reserver, vinder i sidste ende. 5. Plyndre et brændende hus. Føj ild til kaoset. Føj gløde til en forvirrende situation. Uorden bliver et magtfuldt våben. 6. Lav larm i øst, slå til i vest. Afled opmærksomheden med falske oplysninger. Din sande hensigt skal holdes skjult til det sidste. 7. Skab noget af ingenting. Få det til at se ud som om der eksisterer noget, hvor der intet er. Illusion kan også være en strategi. 8. Kryds hemmeligt ved Chenkang. Træk dig tilbage udadtil. Angrib indertil. Finger tilbagetrækning og start et overraskelsesangreb. Fjenden bliver let narret af udseendet. 9. Se ilden fra den anden bred. Bliv ikke involveret i kampen. Bare se til. Fjendens udmattelse er din gevinst. 10. Skjul en dolk bag et smil. Smil på ydersiden, mens du bærer en kniv indeni. Skarphed skal skjules bag venlighed. 11. Ofre blommetræet for at redde fersketræet. Undgå et stort tab med et lille offer. En strategisk indrømmelse er effektiv. 12. Griv muligheden for at stjæle et får. Når en mulighed opstår, tag den naturligt. Selvom det virker lille, skal du tage, hvad du kan få. 13. Slå i græsset for at skræmme slangen. Undersøg fjendens reaktion på forhånd. Rekognoscering er begyndelsen på et angreb. 14. Lån et lig for at genoplive en sjæl. Genbrug det, der er blevet kasseret. Selv gamle taktikker kan være nyttige til tider. 15. Lok tigeren ud af bjergene. Lok fjenden væk fra deres velkendte territorium. De bliver svagere, når de forlader deres højborg. For at fange noget, slip det først fri. Lad dem flygte og fang dem så igen. At lokke er begyndelsen på at fange. 17. Kast en mursten for at tiltrække en jade. Brug noget lille som madning for at fange noget stort. Der er ingen gevinst uden investering. For at fange banditter, fang først deres konge. Hvis du besejrer lederen, vil hæren vakle. Angrib centrum. 19. Fjern brændet fra under kedlen. Det er mere effektivt at afskære den centrale kraftkilde, end at håndtere udseendet. 20. Grumset vandet for at fange en fisk. Kaos er et felt af muligheder. Udnyt fordele midt i forvirringen. 21. Smid chikadens gyldne skal. Undslip og efterlad kun en illusion. Bedrag er et middel til overlevelse. 22. Luk døren for at fange tyven. Blokér flugtvejen og træng dem op i en krog. Du skal fjerne alle veje ud. 23. Bliv venner med en fjern stat, mens du angriber en nærliggende. Diplomati på afstand. Angreb tæt på.
Rækkefølgen er vigtig i strategi. 24. Lån en vej for at angribe Gur. Brug en retfærdig sag til at udnytte en andens ressourcer. 25. Stjæl bjælkerne og udskift søjlerne. Skift i hemmelighed den vigtige struktur, så modstanderen ikke opdager det. 26. Peg på morbærtræet og forband johannesbrødtræet. Tal indirekte. Indirekte kritik er mere magtfuld. 27. Lad som om du er syg. Opfør dig svagt for at få dem til at sænke paraderne. Sand styrke afsløres ikke. 28. Fjern stigen, efter du er steget op på taget. Lok dem op og fjern derefter deres flugtvej. En fuldstændig fangst er vigtig. 29. Pynt træet med falske blomster. Få ydersiden til at se spektakulær ud, men uden substans. Selv meningsløse aktiver kan bruges i en bedragsstrategi. 30. Få gæsten og værten til at bytte plads. I starten skal du lade som om, du følger med, og derefter gradvist overtage initiativet. 31. Skønhedsfælden. Brug en smuk person. Fristelse ryster fornuften. Følelser er et strategisk værktøj. 32. Den tomme borgstrategi. Skab forvirring ved at vise et tomt slot. Tro med et bluff. Selvom det er tomt, skal værdien bevares. 33. Strategien med at så splid. Brug spionen mod dem. Vend fjendens spion til din side. Psykologisk krigsførelse er kernen i informationskrig. 34. Selvskadestrategien. Skad dig selv for at opnå tillid. Selvskade er den mest ekstreme form for bedrag. Smerte skaber tro. 35. Strategien med kædestrategier. Forbind dem sammen for at få dem alle til at kollapse. Forbind deres svagheder. Hvis en falder, falder alle. 36. Hvis alt andet fejler, træk dig tilbage. At trække sig tilbage er den bedste politik. At trække sig tilbage er ikke fejlhed. Du skal overleve, for at en ny chance kan opstå. Selvom alle disse strategier blev skabt på baggrund af krig, indeholder de visdom, der kan anvendes bredt på konkurrence, forhandling, ledelse og menneskelige relationer i det moderne samfund.